Hej, velkommen til Flemmings Lækkerier. I dag igen med Anne i køkkenet. Anne, som er fødevarekoordinator ved Sønderborg Kommune. Anne, jeg er nødt til lige at springe ud i det. Hvad i alverden er det? Ja, hvad er det her? Jamen, det er kohlrabi. Nogle sindssygt flotte store kohlrabi, vi har været ude at hente ved Henrik ude ved Hesthavgård. Og kohlrabi, jeg tror også, du godt kan dufte det. Jeg mener, den er både i familie med roen og med kålen. Og den lugter også sådan lidt kål. Ikke? Den har en kraftig duft, faktisk. Ja. Og det er ikke sådan en grøntsag, man spiser ret meget mere. Man har spist det meget engang. Jeg tror, mange har spist studet kohlrabi. Men det er ikke sådan en, den bliver mere og mere moderne. Så jeg tænkte, at det er den, tager vi med i dag. Så kan alle lære, hvad kohlrabi er for en grøntsag. Ja, også mig. Ja. Det er første gang. Men vi var ude hente dem ude ved Henrik, og lad os lige se, hvordan det gik. Henrik, nu er vi jo så kommet herud til Hesthavegård frugtplantage, det kan man se deroppe, og derfor så er mit første spørgsmål en lille smule overflødigt, fordi hvad er det her egentlig for et sted? Det er en gammel historie af 100 år, siden at min bedstefar han gik i gang her med frugtplantage, mest æbler op her gennem 10, har vi jo udviklet vores let og dyrket en masse grøntsager, kartofler, forskellige røde frugter, og det kommer folk jo gladeligt at hente, og det er vi vældig glade for. Ja, for det er en gårdbutik her, og det er jo ikke sådan, at man... Jeg synes ikke, man sådan ser butikker rundt omkring, hvor der står Hestehavegård, så det er primært her, du sælger det. Ja, det er det. Vi har jo enkelt superbruse, vi kører til. Den nærmeste er Grosten, og ellers blev det også solgt her. En gang imellem holder vi jo torvehandel nede i Sønderborg, og ellers foregiver det faktisk her. Ellers er det her, det sneer. Ja, det er det. Og det, vi er kommet efter i dag, det er noget ret specielt. Det er kohlrabi, og jeg har ikke prøvet at lave mad med det før, men du siger, det er et nyt hit. Ja, nej, et nyt hit. Gennem de sidste 10 år er det blevet en mere og mere populær spise. I gamle dage kaldte man det jo sådan en fattigmandsspise, fordi sådan en kohlrabi, den giver jo meget nok til en hel familie i flere dage. Okay. Men det kan jo lave så mange mor, og det bliver spændende, hvordan du skal lave det, men vi sælger rigtig mange af dem. Jamen, jeg ved, at Anne har nogle planer, så det er, jeg er sikker på, at hun nok skal guide mig lidt igennem det her. Ja. Men det er jo primært æbler her hos dig, er det ikke? Det er æbler og pære. Æbler og pære, det er det, vi laver mest. Vi har en masse bær om sommeren og nogle ting om, og så som man så lidt grøntsager, ja. Men æbler og pære, det er vores passion. Så du går rundt lige nu med et stille håb om, at der ikke kommer frost lige om lidt, ikke? Ja, nu har vi jo haft noget vinter, det har holdt kom op og træet tilbage, og så er vi ikke så nervøse nu, det vil der være træls at skue rundt og det, men selvfølgelig håber vi ikke, det skal give frost i blomstring igen. Det har vi prøvet lidt for møjlig sidste år. Ja, det giver nogle mærkelige æbler, men man kan stadigvæk spise dem, ikke? Det giver bare en underlig deform æble. Ja, men så kan de bruges til æblemos. Ja, lige præcis. Ja, og æblekage og sådan noget. Og æblekage og ja. Det er godt. Henrik, vi tager nogle kohlrabi med, men jeg tror, Anne har fundet dem, og så vil vi hjem i køkkenet og i gang med at lave mad med dem. Men tak, fordi du har tid til at tage imod os. Ja, selv tak. Tak for besøg. Så er vi kommet hjem igen, og ja, det var vi jo også inden, men altså, nu er vi i hvert fald her tilbage i køkkenet, og vi har... Du har faktisk skrællet sådan en kohlrabi her. Det er lidt ligesom at skrælle en selleri, lige præcis. Ja. De ser fine ud. De dufter sådan ligesom kål. Frisk kål på en eller anden måde. Ja. Lidt gullig, lidt mere gullig end kål, vil jeg sige. Vi har hver vores projekt her. Du skal lave... Pomfritter. Pomfritter. Fritter, ikke? Ja. Fritter. Kålfrit. Kål. Og kohlrabi-fritter. Ikke? Jo. Så laver jeg en omgang stuet kohlrabi. Og det er jo det, man kan bruge til kød. Det kan man bruge til for eksempel medister eller spejs, frikadeller og koteletter og alt muligt godt kød. Alt godt på grisen. Ja. Så lad os bare komme i gang med det. Jeg starter selvfølgelig med at skære mine ud i tern her, fordi de skal jo koges først, inden man laver en stuning. Men helt traditionelt set, så har man vel egentlig spist flæsk, ikke? Altså, jeg tror, man kan spise flæsk til stuet kohlrabi. Nu er jeg nødt til at sige, at det her er ikke en del af en tradition, jeg har kendt. Min far har.
Jeg var også glemt at spørge dig om noget. Nu, sidst der var det jo vegansk. Ja. Vi skal slet ikke have kød i dag heller, vel? Nej, ikke som udgangspunkt, men jeg tænker, det står folk frit for. Altså, jeg tænker, det er lækrest med noget. Altså, det her det er jo sådan et tilbehør. Man kan ikke spise det som en ret. Det vil jeg ikke synes. Nej, vel? Men altså, man kan også, de her fritter kan man også godt grille sommer. På grillen, faktisk. Nå. Som tilbehør til grillmad. Og sådan en, altså, jeg synes, stuet kohlrabi hører bare sammen med noget kød. Altså, det er et godt modspil til noget kød. Hvis du vidste, hvor glad jeg er for, at du siger det. Jeg var lige ved at tro, du var sådan en kødnægter. Nej, det er bestemt ikke. Nej, okay. Ikke at der er noget galt med det. Der kan jo være forskellige årsager til det, men jeg kan nu bare godt lide noget kød indimellem. Ja. Vi spiser også kød hjemme hos os. Ja, det er bestemt. Godt. Har du tænkt over, hvor bestialisk det her er? Altså, nu står vi her og skærer det her i stykker, ikke? Og der ligger den og kan se det hele. Jeg forstår ikke, den ikke er stukket af. Det er nok, for ingen ben har. Den stikker af. Det er, fordi de har hørt det nu. Så min far, han siger, den var ikke helt død endnu. Nej, præcis. Nej, det var der var en til. Det var da utroligt. Nu bliver I der. Ja, præcis. Ellers må vi spise dem rå. Yeah. Ja, nej. Lige, jeg laver en stuning til. Det kan også godt være, at man får lidt ondt i maven. Ja, men jeg tænker også, en stuning af, altså der glider det også lidt nemmere det hele, ikke? Jamen det her det bliver lidt hen af studekål. Ja, det gør det. Det må det gøre, fordi det dufter ligesom kål. Faktisk så kan man også lave det som brunkål, synes jeg læste mig frem til. Nå, okay. Med sukker og... Ja. Ja, vel ja. Men hold da op, mand. Skal du ikke være færdig? Jo, jamen jeg hakker og hakker. Snitter og snit. Så, det må lige gå lidt hurtigere. Den er faktisk ret sej. Altså. Det er den overraskende. Den er lidt hård at skære. Jeg må med skam sige, at den smager ikke rigtigt af det vilde. Nej, okay. Det kan være, det kommer, når det bliver kogt. Det er meget godt. Men jeg tror, det er noget fiberrigt stads, det her. Det tror jeg også. Det er også derfor, jeg siger. Jeg tror, man, det er godt, at det lige bliver nedbrudt lidt. Ved at blive kogt. Ja, præcis. Eller bagt. Jo. Der er nogle kostfiber i den. Om vi er over i noget... Altså, det er sgu sært, men det er noget... Synes, lidt ligesom glaskål. Er det ikke det, eller hvad? Jo, sådan en kartoffel, der smager lidt af kål. Mm, jo. Ja, man kan sagtens spise dem her, Rå. Mm. Og det er mig, der siger det, at jeg er ikke syg eller noget, men det kan man faktisk godt. Råkost måske, der ligefrem med sådan nogen der, ikke? Det tror jeg godt, man kunne. I en salat eller... Ja. Nu stopper vi, inden det går galt. Men det kan man. Nu skal de her koges i noget let saltet vand, og så skal jeg have lavet en stuning. Og hvad er det, du skal? Jeg hælder lidt olie over og lidt krydderier, og så bærer vi dem i ovnen ved 220 grader i en 15-20 minutter, til de sådan er sprøde. Og det er varm luft? Det er varm luft. Ja. Godt. Jamen, det går vi i gang med. Stuning, det er jo en opbagning af smør og mel og mælk og lidt fløde. Det må man godt, ikke? Jo, det må man godt. Og så er vi tilbage, når vi har gang i det. Jeg er i gang med at smelte smøret her til min opbagning, som sådan en stuning jo i virkeligheden er. Og når det er smeltet, så skal jeg have mel på, og det mel, det skal lige brunes godt af. Det er noget, jeg har lært af Koldbæk, fordi at så er der ikke melsmag i sådan en stuning her. Så det satser vi på, at det stadigvæk passer. Og I kan faktisk se her, de kogte kohlrabi, de har fået sådan en flot gylden farve, kan man næsten sige. Det ligner jo sådan nogle små guldklumper. Og de dufter, altså lige i starten dufter de sådan meget af kål. Det gør de ikke mere så meget, synes jeg ikke. Jeg er spændt på, hvordan de smager, når det hele kommer op i en højere enhed. Og så specielt, hvis man får flæsk og sådan noget til, så kører det jo. Medister eller hvad man nu kan komme i tanke om. Så skal der mel i, og det er sådan lidt på gefyl. Jeg skal nok lægge en opskrift ned, som du nogenlunde kan gå efter. Men ellers er det altså sådan lidt
hvad du synes, og hvor meget du nu har tænkt dig at lave. Det var jeg så godt ind i smøret her. Nu ved jeg bare, at min kameramand han bliver pissetræt af mig, men jeg skal lige have en lille smule mere mel her. Sådan. Vi skal lige have det lavet til sådan en smørbolle. Og det er så den, der godt lige må brunes godt af. Altså ikke fordi den skal stå og blive brunet, men den må godt lige stejse lidt med her. Sådan cirka en minuts tid fik jeg at vide. Så skal jeg mælk i. Og så her kan man godt lige tænke, nej, nu klumper det. Og ja, det gør det jo, men det, lige om lidt, så er det væk. Se, hvor fint den er blevet her. Så hælder vi lige lidt fløde i. Så er det i virkeligheden bare at fortsætte sådan indtil det har den konsistens, man nu synes, det skal have. Og der er ikke nogen rigtig eller forkert konsistens. Det her er dog lige til den tyk side, vi har nok se. Så hvis man... så skal man klippe sovsen i stykker og lægge den ovenpå. Jeg gør så det, at jeg også putter lidt kogevand i. Jeg har gemt lidt af det. Nu tror jeg, at jeg lige får med ramt andet herovre bagved. Med stuning, men sådan kan det gå. Og Anne, hun er jo i gang med pomfritterne. Hvordan ser det ud, Anne? Ja, men den er lige ved at være der. Det kan godt lide, det er lidt mere brun. Så det er altså vigtigt, at man bliver ved med at røre, for den skal gerne koge godt. Og hvis man ikke rører rundt, så brænder den jo i sagens natur på. Og det vil vi ikke have. Min ærmer er søstigt. Vil det sige, at jeg bliver færdig med mit før dig? Men den er måske lige Anna. Her. Ej, jeg vil da klare, når jeg slukker ovnen i hvert fald. Jamen, jeg tror egentlig også, at den her er ved at være der. Men så lige nu, der smager den jo af absolut bestemt ingenting. Ja, den smager måske en lille smule af kohlrabi, men der er jo ingen salt og peber i her. Så det skal vi lige have. Og normalt, når jeg laver sådan en stuning til... ja, stort set til alt med en hvid sovs, så putter jeg også en lille smule muskat i. Det tror jeg lige, jeg vil lade være med her, fordi jeg kender ikke helt det her kohlrabi, så jeg ved ikke, hvor smagen den ender henne. Er den til den tyk side her, Anne? Skal vi have mere? Nej, jeg synes, det ser... Ja, den er ikke fin. Det må gerne hænge lidt ledet, ikke? Ja, det skal. Jo. Sådan. Det kan godt være, at der ikke skal kød til i dag, men det må godt hænge ved. Sådan. Så skal jeg lige have fundet mig en ske, så jeg kan få smagt det til her. Eller to faktisk, dem der er her. Ja, salt må den godt få mere af. Skal jeg tage de der ud af ovnen, så de det synes jeg. Og Nå, du har nogen der? Ja. Super. De ser lækkert ud. De bliver ikke så flotte gule som dine. De ligner faktisk lidt pomfritter. Så nu må vi se, om de smager som pomfritter. Det blev godt. Ej, så blev du færdig før mig. Ja, det var jeg alligevel. Ja, jeg kan sørme godt trække noget salt. Så er den i vinkel. Så er det jo sådan set bare at putte kohlrabierne heroppe i. Så rører jeg stille og roligt rundt her. Jeg skal lige skrue det ned for kogepladen. Altså man kunne jo godt narre nogen og sige, at det her var stuede kartofler, ikke? Men det er altså stuede kohlrabi. Nu bliver det spændende at se, hvordan det smager. Så har vi lavet stuning, og jeg må jo tage, du var jo hurtigere færdig end mig. Du har lavet
kålrabi fritter. Kålrabi fritter. Jeg vil gerne have en bakke kålrabi fritter. Ja. Hvad vil du gøre, hvis du vil du spise dem der bare nu, ligesom man køber pomfritter i sportshallen og døber i ketchup? Altså, hvad vil du gøre med dem så? Ja, det kunne man godt, men man kunne også lave en tzatziki. Ja. Ja, det kunne ja. Det kunne det faktisk. Nå ja, ja. Fordi de smager rigtig godt, de der. Og her har vi den her stuning. Og lad os nu bare sige, den er i hvert fald ikke. Den er ikke tynd. Vel? Nej. Den hænger ved. Den hænger ved. Ja. Det er en... nu skal jeg se, om jeg kan gøre det her yndefuldt. Det kunne jeg ikke. Overhovedet, faktisk. Så jeg skal lige have noget køkkenrulle. Og når jeg siger det, så plejer der at komme sådan en hjælpende hånd med noget køkkenrulle. Og se, den kommer der. Hvor er det fantastisk. Tak for det. Nu kunne det jo være lækkert at lave sådan en yndefuld anretning med det her. Men det kan man altså ikke. Nej, men lidt altså, persille på toppen. Ja, det kunne man have gjort. Ja. Men det gjorde vi ikke. Der er også meget sovs. Ja, ja. Det skal jo være lidt til flæsken, ikke? Det er rigtigt. Fordi det her vil jeg, det er jeg nødt til at sige, det her vil jeg servere sammen med noget kød. Altså man ligesom har flere smage i det. Og gerne noget salt, altså så saltet flæsk eller sådan noget, det kunne måske være godt til. Mm. Det kan du øve at lave selv, ligesom jeg har gjort tidligere i et andet program. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af at sætte den her op igen, fordi så kommer sådan en, så du kan fise direkte hen og kigge på den bagefter. Anne, det er kohlrabi. Det er jo første gang for mig i hvert fald. Det er ikke helt første gang for dig. Nej. Nej. Vi plejer at få det til jul. I får det simpelthen til juleaften? Nej, ikke juleaften. Nå. Men, fordi det var da en ny, vil jeg sige. Men det er nemt at gå til. Altså, det har jeg virkelig ikke taget lang tid at lave. Og så er det jo også sjovt, når Anna er her. Helt bestemt. Tak fordi du kom, Anna. Og tak fordi du ville være med til det her. Og fordi du åbnede mine øjne for de her kohlrabi. Det er i hvert fald... det er ikke sidste gang, jeg prøver det. Det er jeg ret sikker på. Men tak fordi I kiggede med derude. Og husk, at opskriften finder du lige her nedenunder. Jeg skal nok prøve at angive mængderne med sovsen. Men ellers er det altså sådan lidt på gefyle, som det hedder hernede i Sønderjylland. Husk også lige at abonnere på min side. Smid gerne et like og en kommentar til os, hvad I synes om det her. Og ellers så find mig inde på Facebook, Flemmings Lækkerier. Det er lige til at gå til. Rigtig god arbejdsløst.